Det kunne man godt. Så er vi her igen. Igen. Det er en elefant. Så er der måske nogen, der kan gætte, hvor vi er henne. Så mange elefanter er der jo trods alt ikke i Danmark. Vi springer direkte til første hul. Og spændingen er jo ulidelig. Det tager 100 år sådan her. Det tager 100 år. Det ved vi godt. Men det er old fashion. Craftsmanship. Er det ikke det, det hedder? Her kan man se vigtigheden i at eje en pinpointer. Vi kører på 38. sekund. Nej. Nej. Lumme. Tænk nu den lille pinpointer. Stop dem. Hvis hver grav tager 1 minut og 50 sekunder, og vi skal op på 52 grav i dag, så er det 1 minut 52 sekunder gange 52. Og vi kører aftens dagens første søm. Stærkt. Og der er godt folk, kommer der godt folk til. To til. Slesvig, det tror jeg nok vi gør. Her følger dagens fundvideo. Det er lidt hurtigt løbet igennem, fordi vi er godt nok færdige. Kan starte over den. Nej, igen, kvaliteten, I må tage det som det er. Bæltespændende. Meget sjov, meget håndstøblade smedet. Her troede jeg virkelig, vi havde et eller andet helt fantastisk. Det tror jeg ikke. Det er lidt maskinladet, ser det ud. En femøre, en gammel en eller anden. To knapper. Så tror jeg, vi har fat i en tændvægt eller en manka, perle, eller hvad folk kalder det. Fladtrykt, projektil eller andet. Møntfætter. Og en femøre. Dagens anden sølvmønt. Det var meget rart. En 10-øre delfinfætter. Denne her, den blev jeg rigtig glad for. Det er en 2,5. Jeg blev enig om Schilling, Courant, Holstein, dansk indkron. Nej, det er ikke så god kvalitet, men nu må vi ligesom prøve at klare det. En et eller andet klassiske blyprojektil. 10 øre. Endnu en knap. Så en lille... jeg ved ikke, hvad det er, men der er nogle tegn på. Det må jeg hjem og kigge nærmere på. Så er vi... Hieroglyfer bliver der sagt. Den her vil jeg gerne have til at være en borgerkrigsmønt. Jeg tvivler på det, men der er selvfølgelig en masse mennesker, der lige kan kigge på den senere, hvis jeg uploader det. Og så noget knapværk eller et eller andet, jeg ved ikke lige hvad det er. Men alt i alt en okay dag, i hvert fald fra den her side. Lidt knap og lidt spændende. To sølvmønter, det er jeg glad for. Projektil. Så går vi herover. Spanske borgerkrig. Skal jeg køre det igennem eller? Jeg kører det igennem. Den her synes jeg er rigtig sjov, fordi der blev råbt ja! Over for den ene side af marken, hvor der bliver sagt, det er en arabisk mønt. Så kommer vi over, så kigger vi på det, så det er en spansk Juan Carlos 5 pesetas. For det så ikke skal være løgn. Så hiver vi simpelthen 5 pesetas op til, så jeg ved ikke, hvad der er foregået her. Og de er selvfølgelig fra 1973 eller alt andet. Hvad har... Må jeg nævne dig på fornavn? Så har Jakob fundet en... Ej, hvor er det stivt, jeg kalder dig Jakob. Kasper. Kæft, man. Kasper. Jeg havde engang en bamse, der hed Jakob.
Ender den her seriøs fund. En gammel ring, fingerring. Det er en ring, det er ikke en spændskive eller noget andet skørt. Så den skal lige hjem og gøres lidt ren og kigge på. Så der er nogle tegn på, som er lidt interessante. Så det kigger vi på, når vi kommer hjem. Så har vi fundet en borgmesterkæde. Det er det ikke. Tilfælde at folk skal tro, at vi havde fundet en borgmesterkæde. Men lidt knapper og lidt forskelligt. Ja, det var en okay dag, eller hvad? En fin dag. Ja, det er en god, flot ring. Det må være noget af hans form. Ja. Men ja, altså der er ikke så meget sjov og spas i dag. Det, vi har været i gang i 7-8 timer. 7 timer? Ja, det er det omkring. Så vi tager af herfra. Hvis der kommer et eller andet spøjs at sige til sidst, jeg kan sgu ikke finde på noget, altså. Men yes, håber jeg fulgte med. Og ha' det bra. Møde med din mund, før vi går hjem. Det ønsker jeg mig kun, før vi går hjem.